Jeg har i løbet af de seneste 12 timers tid fået en masse beskeder fra folk omkring, hvad jeg mener om kampen i går mod Wolves. Og det er altså simpelthen derfor, at jeg tænker mig at lave den her lille video, hvor jeg lige snakker lidt igennem, går lidt igennem kampen og kommer med mine tanker omkring det. Fordi som I alle sammen nok ved, så spillede vi vores første officielle kamp, hvor vi var trænet af Thomas Tuchel i går mod Wolves. En kamp, som sluttede 0-0. Og man kan sige, først og fremmest skal jeg sige, frem mod kampen, så havde jeg absolut ingen forventninger. Det var ikke fordi, jeg tænkte, vi ville tabe, obviously, men jeg var sådan lidt okay. Altså, jeg forventer ikke at se vanvittigt flot fodbold. Jeg forventer ikke at se masser af mål. Altså, jeg tænker, manden har haft legit et døgn til at arbejde med holdet, hvis næsten overhovedet det. Altså, lad os lade være at forvente alt for meget omkring Chelsea lige, i hvert fald lige til at starte med. Jeg vil sige, nu har vi Burnley i weekenden, og der kan man godt forvente at se lidt mere i hvert fald. Specielt også fordi det er Burnley, vi møder. Men vi spillede mod Wolves i går, og jeg var igen sådan lidt, altså, prøv at høre, det er bare en kamp, der skal overstås. Og hvis vi kan vinde den, perfekt. Og hvis vi taber, knap så fedt, men oh well. Altså, så stor betydning havde den kamp faktisk heller ikke for mig, fordi jeg ved, der skal nok komme mere at se i fremtiden. Så vi spillede altså mod Wolves, og det er en kamp, hvor det skal så siges først og fremmest, for jer der følger mig på Twitter, I ved, at, eller for jer der lytter med i podcasten også, jeg, udover mod Luton Town og mod Morecambe, som var i FA Cup'en, hvor jeg forventede, at vi ville vinde, så havde jeg faktisk ikke lyst til at se at spille længere. Jeg så også ikke spille mod Fulham, jeg så også ikke spille mod Leicester, og det er simpelthen fordi, det kom så også lige en periode, hvor jeg faktisk ikke havde det så godt, sådan psykisk. Derfor havde jeg ikke rigtig lyst til at skulle sidde og se og spille, fordi det gjorde mig lidt deprimeret, og nemlig også bare fordi, at vi var så røvsyge at se på under Lampard, de sidste kampe, han havde i hvert fald. Der var absolut ingen gameplan overhovedet, hvilket var virkelig, virkelig frustrerende at se på, og derfor havde jeg ikke rigtig lyst til ligesom lige at binde og se kampen, I ved. Så det vil dog sige, før den her kamp mod Wolves, første gang i legit en hel måned, at jeg har været så spændt frem mod en Chelsea-kamp. Så det var et plus, først og fremmest i hvert fald. Det skal så siges, kampen i sig selv, well, der skete ikke rigtig det helt store. Altså en 0-0-kamp, det er sådan lidt, når det bliver 0-0, så er folk altid hurtigt til at sige, at det var en kedelig kamp. Men to be fair, det var det også lidt. Måske som ikke rigtig som Chelsea-fan, fordi selvfølgelig, jeg havde noget, altså jeg havde ligesom en hund i kampen, som man, jeg ved ikke, om man kan sige det på dansk, men I ved, hvad jeg mener. Hvor jeg kan forstå, hvis man var neutral fan, så var man nok meget skuffet over den her kamp her. Vi har legit 79% boldbesiddelse. Wolves har ikke et eneste skud på mål. Og lad mig bare sige det sådan her. Wolves er officielt mit absolut hadhold at spille mod. Og jeg hader også at se dem mod alle andre top 6 hold. Legit. De spillede mod United for sådan få uger siden, og de gjorde præcis det samme. Altså, der vandt United dog på et lidt heldigt mål, de får lige til sidst, men der kan jeg, altså, der vil jeg dog ikke sige, at jeg er glad for det, fordi selvfølgelig er jeg ikke glad for, at United vinder en kamp, men ellers er jeg bare glad for, at Wolves bliver straffet for at spille så fucking latterlig kedelig fodbold. Altså, de stillede sig bare tilbage. De prøvede ikke på noget som helst. Den eneste chance, sådan rigtig stor, de havde to sådan okay chancer. De havde et frispark, så ja, okay. Og så havde de den der friløber, hvor han rammer overlæggeren, men der var faktisk offside, så hvis han havde scoret, så jeg er rimelig sikker på, at VAR havde kaldt den tilbage. Så basically havde Wolves ikke en skid at komme efter i den kamp der. Og som sagt, de gjorde præcis det samme mod United, de gør det mod City, Arsenal, you name it. Altså, hver eneste top 6 klub, eller generelt bare tophold, de møder, så stiller de sig bare tilbage og er pisse ligeglade. Og man kan så også sige, at den fungerer rigtig godt mod Chelsea, fordi vi lige nu er i en position, hvor vi bare ikke kan skabe noget som helst. Legit. Vi er så, altså vi, jeg vil ikke sige, vi er uinspirerede, men vi ligner et hold, der er bange for at tage chancer. Det er sådan det, jeg vil opsummere det med. Vi ligner et hold, der ikke rigtig tør at lave den der endelige aflevering, der splitter forsvaret ad. Altså jeg sad og så i går, Havertz lavede 40, altså rigtig gode løb, og han fik bare aldrig bolden. Altså specielt Chilwell er en af dem, der, og Jorginho også, spiller den meget sidelæns så meget tilbage, hvilket jeg, ja, altså, mod et hold som Wolves, så synes jeg, det er okay at tage chancen. Jeg kunne forstå det, hvis det var City, men måske var lidt mere
okay, lad os lige passe på med at give dem bolden, men det er fucking Wolf det her. Altså, hver gang de havde bolden, så smed de den væk med det samme igen, fordi de absolut ikke prøvede på noget som helst. Så ja, overordnet set, Wolves er et forfærdeligt hold at møde, og hold nu kæft, for jeg håber, de bliver ved med at tabe alle deres kamp, fordi jeg magter ikke at se på det. Altså, det er simpelthen så latterligt. Og jeg ved, at alle andre fans af topklubber vil være fuldstændig enige med mig der. Altså, hold nu kæft. Også bare fordi, det er et hold som Wolves, der har mere kvalitet end det, men det er en helt anden snak. I hvert fald 0-0 blev den. Jeg vil sige overordnet set mine tanker omkring kampen. Hvis man kigger sådan på holdets præstation, undskyld, jeg lød lidt snottet, by the way. Jeg tror legit, at jeg har kommet til at sove med vinduet på klem eller sådan noget, så jeg er blevet en lille smule snottet. Faktisk lidt irriterende. Anyways, hvad kan jeg sige? Overordnet set kampen. Altså, specielt i første halvleg var jeg faktisk meget imponeret over os. Jeg følte, at vi spillede sådan, vi spillede hurtigt, og vi prøvede at spille igennem midten, hvilket var noget, vi aldrig rigtig gjorde til sidst med Lampard. Det var mere indlæg. Det var meget sjældent, vi prøvede på indlæg, i hvert fald i forhold til, hvad vi havde været vant til at se. Det var meget, som sagt, igennem midten, prøve at spille den igennem kæderne, hvilket jeg var virkelig, virkelig stor fan af, fordi det har vi kvaliteten til at gøre, 100%. Så jeg synes i hvert fald først og fremmest, at det var en god start, at i første halvleg specielt lignede vi et hold, der havde en lidt anden gameplan i hvert fald. Men stadigvæk, spillerne er lidt for bange for at tage lidt af chancer der. Sådan er det. Det håber jeg, når der kommer med tiden i hvert fald. Men ja, anden halvleg var lidt, igen, også lidt kedelig. Fordi igen, det er bare os, der har bolden og ikke rigtig kreerer nogen chancer. Jeg tror, jeg så en stat med, at det var, hvis de første halvleg var det, de fleste afleveringer, vi nogensinde har lavet i en hel halvleg eller sådan noget. Altså, jeg kan ikke huske, at der kom sådan lidt så mange forskellige stats, der bare var rene afleveringer. Altså, også noget med, at det var de fleste afleveringer, der nogensinde var blevet lavet i en træners første kamp. Altså, I don't even know. Det var fuldstændig vanvittigt. Men problemet er jo så bare, at vi fik ikke en skid ud af det anyway. Så, ja, hvor kan jeg sige. Men i hvert fald, overanset kampen, ja, vi prøvede. Wolves prøvede overhovedet ikke, men mere har jeg heller ikke at sige til det. Altså, vi slutter 0-0, og det er okay. Vi har bønne i weekenden. Der forventer jeg at se meget, meget mere end det her i hvert fald. Så ja. Ordentligt set, det var mine tanker på kampen i hvert fald. Jeg plejer så at gå i dybden med spillerne bagefter. Der er dog lige en pointe, jeg vil komme ind på her. Og det irriterer mig rigtig meget, at dommerne ikke er bedre til at gøre det her. Det er det her med, at dommerne fløjter af lige så snart tiden er gået. Altså tillægstiden. Når du lægger 3 minutter til, hvilket var det, der blev lagt til i slutningen af kampen, så hedder det minimum 3 minutter. Det er ikke fordi, man siger, okay, vi spiller 3 minutter ekstra, så er det det. Vi siger, vi spiller minimum 3 minutter ekstra. Og Wolves havde ikke prøvet på andet end at trække tiden hele tiden. Og ikke nok med det, så brugte vi nærmest, altså halvdelen af de 3 minutter gik på, at Wolves skulle tage, jeg kan huske, om det var et målspark eller et frispark, men i hvert fald Wolves brugte rigtig meget tid af de 3 minutter på faktisk ikke at spille kampen overhovedet. Vi får så et hjørnespark, lige præcis der, hvor der gået 3 minutter, og dommeren vælger at fætte den af. Det er bare sådan lidt, jeg forstår ikke rigtig pointen med det, og det siger jeg ikke bare fordi jeg er Chelsea-fan. Det er en generel faktisk noget, der går mig lidt på, fordi jeg ser dommerne gøre det rigtig mange kampe. Jeg siger, at hvis ikke vi havde scoret fra et hjørnespark, fordi let's be real, vi havde 12 hjørnespark, vi var ikke tæt på at score på et af dem. Det var vores bedste forsøg, det var Rüdiger, hvor Patricio egentlig tog den rimelig stille og roligt, så ja, det er ikke fordi, jeg tror, vi har skudt på det her spark anyways, men det er tager bare princippet i det. Det er en helt anden snak. Jeg vil ønske, at dommerne havde lidt mere ryggrad til bare at sige, ved du hvad, nu fløjter vi af, fordi kampen er legit slut. Altså, eller undskyld, det er præcis det modsatte, jeg mener. Vi fortsætter kampen, fordi der er mere tid at give af, fordi det er minimum 3 minutter, og Wolves har lige spillet halvdelen af det på ingenting. Så anyways, det er lidt sidespring, men jeg vil bare lige ind på det. I hvert fald, som sagt, det jeg plejer at gøre, det er at gå over spillerne nu her, ligesom snakke om, jamen, hvad synes jeg om dem? Hvordan fungerede det? Hvem spillede godt? Hvem spillede knap så godt? Og så videre. Så vi kan sige, først og fremmest, vi stillede op lidt overraskende med en trebakskæde et eller andet sted, når vi angreb, hvor det lignede lidt, det var Hudson-Odoi på højre vingbak, så selvfølgelig Chilwell på venstre vingbak, og så havde du Rüdiger, Silva, Azpilicueta nede i forsvaret, Kovacic, Jorginho på midtbanen, og så havde du de tre kanter, det var Havertz, Ziyech og Giroud, sådan cirka, altså det skiftede lidt, men det var sådan nogenlunde der, og det havde jeg overhovedet ikke regnet med, men jeg er meget overrasket. Jeg har selv sagt, jeg sagde faktisk sidst på podcastet, tror jeg, hvor det var, at jeg skulle nævne min altså en holdopstilling, jeg godt gad at prøve at se og spille. Der nævnte jeg nemlig 3 at the back, fordi Lampard har gjort det før, og det virkede faktisk rimelig, rimelig fornuftigt, også fordi jeg synes, vi har spillerne til det.
Også fordi, at det er en måde at få Azpilicueta ind på holdet på. Fordi så kan han spille centerback. Og vi har brug for hans lederskab. Vi har brug for ham til at føre altså kaptajnbåndet, basically. Så ordentligt set, frimelig positivt overrasket med den opstilling. Og jeg håber i hvert fald, at Tuchel han fik set noget, som han tænker, det kan vi arbejde videre med. Det tænker jeg helt sikkert, han har gjort. Men i hvert fald først og fremmest, lad os gå over spillerne. Mendy, han havde jo ikke rigtig noget at lave. Han fik endnu et clean sheet. Hey, let's go. Altså, der er ikke nogen grund til at sidde og snakke om Mendy. Han havde ikke en skid at lave. Azpilicueta, igen, fik man vist her som centerback. Han har meget mere at give af. 100% virkelig, virkelig tilfreds med hans præstation. Og det samme var jeg også med Silva, faktisk. Altså, igen, Silva. Du ved også bare, hvad du får med Silva. Der er styr på det. Og ikke mindst, så har han jo arbejdet sammen med Tuchel i PSG tidligere. Så jeg forventer da også, at de kan få et okay samarbejde ud af det, i hvert fald. Men ja, Silva og Azpilicueta, positivt overrasket over dem, gør det rigtig, rigtig fint. Rüdiger er faktisk også okay. Der han er ikke det meste at lave, men han gjorde det fint. Så igen, tror ikke, vi skal bruge for meget tid på at snakke om forsvaret, fordi de havde ikke en skid at se til, fordi Wolves igen bare er det mest fucking nederen hold at se på. Så ja, jeg er slet ikke tålt i. Nej. Så har vi så Chilwell på venstre vingback, og her kommer jeg så med min første kritik. Chilwell startede simpelthen så godt ud for os, altså lignede en perfekt opgradering på den venstre back der, men det er som om, at han er blevet lidt, altså, jeg tror lidt, at det der skete, det er, at vi har selvfølgelig ikke spillet så godt på det seneste, og han er måske blevet ramt lidt personligt af det på sin form. Han er lidt mere usikker, han har svært ved, ligesom, og som sagt, altså, spille den der lidt offensive aflevering, som vi ved, han godt kan. Altså, det bliver lidt mere sådan sidelæns og tilbage, hvis I forstår. Hvilket jeg personligt synes er lidt ærgerligt, fordi igen, Chilwell har vist sig at være en signing, som har været perfekt at få ind. Og nu har jeg det sådan lidt, hvis vi alligevel skal spille altså med altså wingbacks, så smider det Alonso ind. Altså, fordi det er en mand, der tør gå frem. Det er en mand, der er pisse ligeglad og bare, altså, han har så ikke fundet noget at forsvare, men altså, det har vi jo heller ikke brug for, han gør. Så jeg har sådan lidt, hvis Chilwell ikke rigtig fungerer på den der wingback der, og generelt også er inde i en lidt dårlig steam lige nu, han har virkelig gjort det godt på det seneste, det synes jeg overhovedet ikke, så synes jeg helt klart, at man skulle overveje, Alonso, Emerson, I don't know, en af dem, prøv det. Altså, hvis man selvfølgelig vælger at gå med den, men altså Chilwell, Jeg skal se mere fra ham igen. Jeg er rimelig skuffet over hans præstationer her på det seneste. Og som sagt, det ligger i, det er simpelthen det her med, at han spiller så, altså spiller for sikkert. Spiller godt rigtig frem, når han har bolden, og det ved vi godt, han kan. Derfor forventer jeg at se det frem. Så har vi Kovacic, som spillede en fantastisk kamp i går. Jeg var lidt usikker på at se Kovacic og Jorginho som de to midtbanespillere, men da jeg så fandt ud af, at vi spillede en 3-4-3, var jeg sådan lidt, okay, det fungerer måske. I don't know, det gjorde det i hvert fald tydeligt. Jeg vil sige, Kovacic spillede rigtig, rigtig fint. Som altid kan man bare regne med ham. Han får bolden, han driver den frem. Han har også et virkelig godt skud udefra, der lige sneg sig forbi stolpen. Ikke langt fra i hvert fald. Jorginho var jeg faktisk også positivt overrasket over. Jeg forstår ikke, jeg synes, jeg ser mange give ham lidt hate efter i går. Det forstår jeg overhovedet ikke. Jeg synes, specielt i første halvleg var han en kæmpe boss på midtbanen. Altså, hold nu kæft, hvor havde han bare styr på det. Han ryddede alt op, samlede det hele op. Og ja, igen, problemet med Jorginho er også lidt, det er for meget sidelæns, det er for meget baglæns. Altså, den mand, han kan slå en killer aflevering, altså fuldstændig, og han gør det ikke. Ikke ofte i hvert fald, ikke ofte nok i forhold til, hvad vi ved, han kan. Derfor er jeg også lidt i tvivl om det er ham, vi skal bruge på den plads der. Men i hvert fald, jeg synes personligt, Kovacic og Jorginho gør det rigtig, rigtig fint i går. Kovacic klarer den bedst af de to, men det har man også regnet med. Så har vi de fire forreste, hvis man kan sige det sådan. Det ved jeg ikke rigtigt, fordi Hudson Odoi har tænkt sig et wingback, men oh well. Lad os starte med Havertz i går, som igen, jeg ser ham, og man bliver stadig sådan lidt, man har så mange spørgsmål til ham. Og han får ikke rigtig svaret på nogen af dem. Han havde et godt løb i første halvleg, hvor han egentlig bare lå igennem hele forsvaret, og så ikke rigtig kan få sin afslutning ordentligt sted, det er hvad det er. Men altså, han lavede en del fin løb i går, hvor jeg faktisk er virkelig, virkelig pissed over, at vores spillere bare overhovedet ikke sender ham i dybden, når han laver de altså, løb, eller sender ham imellem kæderne, når han laver de løb. Altså, han har så god plads, og han er så god til at finde den plads der også, så jeg synes helt sikkert, specielt i går var det frustrerende at se på, at han aldrig rigtig fik den service, men ud over det, igen, Havertz, det er svært at se lige nu, og igen, det er ikke fordi, jeg skal sidde og klandre ham flop, noget som helst, men det er svært, når man sidder og ser ham spille, og finde ud af,
Hvad bidrager han med til holdet helt præcis? I don't know, men igen, lad os give det tid, okay? Havertz stadigvæk, han er den, jeg kommer nok også til at tage den her med mig i graven næsten, men Havertz, jeg nægter simpelthen at gå all out og kalde ham et flop endnu. Jeg nægter det, okay? Så lad os bare fortsætte. Ziyech spillede en blandet kamp, synes jeg. Jeg vil sige, på hjørnespark, han ramte ikke nogen som helst overhovedet på de hjørnespark der. Det var godt nok ynkeligt at se på. Altså, jeg forstår ikke, når vi havde 12 hjørnespark i går, altså, okay, det er jo så ikke, fordi man kunne predict, at vi ville have 12 hjørnespark, men prøv at forestille jer, hvis Sumar havde været der. Altså, Sumar, han rammer jo alt på de hjørnespark der. Han havde været perfekt at prøve at ramme, for vi ikke rigtig gjort det, så hvad det er. Ziyech igen. Jeg var ikke imponeret over hans præstation overhovedet, også fordi han er en af de der spillere, der netop, altså han var bragt ind, fordi han er lidt mere direkte spiller, en spiller, der tager lidt flere chancer, og det er noget, jeg gerne vil se fra ham også, så jeg håber at se lidt mere fra det i fremtiden, men i hvert fald ikke så meget at sige til ham nu, ikke fordi han havde den bedste præstation, men han var heller ikke dårlig. Så har vi Callum Hudson-Odoi, mine damer og herrer, remember the fucking name, hold nu op, hvor var han vanvittig, hold nu op, hvor spillede han godt i går. Jeg var overrasket over at se ham starte under Tuchel. Jeg var bange for, at Tuchel bare gik sådan, altså, sagde fuck alle de britiske spillere, specielt de unge spillere, også fordi han valgte at starte med Mason Mount på bænken. Jeg var sådan, og Reece James for den sags skyld. Jeg var virkelig sådan lidt, gud. Men han vælger simpelthen at starte med Hudson-Odoi, og jeg synes, Hudson-Odoi beviser i går lige præcis, hvorfor han fortjener at starte, specielt foran nogle af vores, i hvert fald nogle af vores andre spillere, synes jeg helt sikkert, nogle af vores mere erfarne spillere, synes jeg også, at Drøg gjorde det vanvittigt godt. Han var, om det var højre kanten, om det var venstre kanten, han var på, han var farlig ligegyldigt hvad. Han forsøgte altid, han satte en mand, han prøvede at smide nogle indlæg, prøvede at lave bolden, den sidste endelige bold, altså han var en fornøjelse at se på, og jeg synes helt sikkert, at han har bevist over for Tuchel, at han fortjener 100% at starte vores kampe fremover, ingen tvivl om det. Så har vi sidst, men ikke mindst, Giroud op foran, som, ja, vi prøvede, og det fungerede ikke helt, synes jeg. Ikke fordi han spillede en dårlig kamp, men det er også en svær kamp at spille, føler jeg i hvert fald personligt, at det virkede til. Så Giroud, I don't know, han havde nogle få chancer, han havde faktisk den der mulighed, hvor Hudson-Odoi smækker den ind meget tydeligt i kampen, hvor han ikke lige når at få foden på, men udover det, ja, ikke så meget at sige til ham, i hvert fald ikke den helt store præstation. Så har vi dog lige hurtigt indskifterne, som jeg vil køre over også. Vi har altså Christian Pulisic kom ind lidt sent i kampen, men jeg var lidt overrasket over faktisk, hvor sent vi valgte at lave udskiftninger, og jeg føler godt, vi kunne have gjort det noget tidligere. Det er lidt skuffet over, men sådan er det. Der er ikke så meget at gøre ved det. Jeg vil bare gerne have set det lidt tidligere. Men i hvert fald, Pulisic kommer ind. Har kommet ind med god energi, Pulisic. Og han er også en spiller, der er farlig, når du skifter ham ind senere i kampen. Fordi han er bare en spiller, der spiller med energi. Og når en forsvarsspiller, som er lidt træt, måske står over for ham, kan de godt blive lidt rundbarberet en gang imellem. I hvert fald synes jeg, han gjorde et fint ind her, Pulisic. Og det er rigtig vigtigt at se det fra ham af. Fordi han er en spiller, der har været meget ude af form her på det seneste. Han skal bare i gang igen. Tim Abraham kommer ind i stedet for Giroud, og ja, han når ikke, altså igen, han når ikke rigtig har tid nok til at vise det, hvad han kan, så der er ikke så meget at sige til ham. Jeg vil dog sige, en spiller i går, der kommer ind og viser, at han er nødt til at få ham ind på holdet. One way or the other. Mason Mount, mine damer og herrer, den mand, han er indbegrebet af Chelsea lige pt. Altså, også bare som Chelsea-fan, er det fedt at se, altså, i så mange år har vi hørt om vores akademi, og vi har så gode akademispillere og sådan noget der. Jamen, vi prøver dem aldrig, altså for helvede. Vi sælger dem bare væk i stedet for til vores rivaler. Altså, come on. Men nej, Mason Mount, han er en af dem, der har faktisk brød igennem, kom ind på startelveren, og han gør det så godt. Hold nu kæft, hvor er han vanvittig, Mason Mount. Og han er det, vi har brug for lige nu, fordi det er en mand, der vil give alt for Chelsea 100%. Så jeg synes, at det er fantastisk, at vi fik lov til at se ham i går. Og jeg synes, at i de, jeg ved ikke, hvor meget spiltiden fik, var det ikke sådan 10 minutter eller sådan noget? Legit 10 minutter fik han. Og i de 10 minutter, der synes jeg, han bevist mere end rigeligt til, at han skal have lov til at starte næste kamp. Vi blev rigtig farlige lige pludselig. Han havde lige et par indlæg igen på hjørnesparkene, hvor
de ramte åbenbart ikke bare, de ramte ikke en skid i går. Der var vi lidt uheldige, vi har faktisk en lige til allersidst, der var dommeren ført af lige bagefter, men ellers, ja, Mason Mount kommer ind, spiller fantastisk, 100% skal starte den næste kamp. Jeg synes, der er absolut ingen tvivl om det, det kan der simpelthen ikke være. Hvordan har han tænkt sig at gøre det, Tuchel, det ved jeg fandme ikke, og det, jeg er fandme glad for, det er mig, der står og skal vælge det, men Mason Mount 100% fantastisk, den har bare gør, han fortjener 100% at starte. Det synes jeg ikke, der kan være nogen tvivl om. Så ja, det var sådan lidt min overordnede tanker på kampen igen. Der er mange spillere, som man tænker, han kunne starte i stedet for. Men han kunne også starte i stedet for. Altså, Schumacher på bænken. Pulisic starter ud og kommer ind og gør det fint. Mason Mount starter ud og kommer ind og gør det fint. Reece James starter ud og kommer ikke engang ind. Han har været en af vores bedste spillere denne sæson. Timber Abraham kommer ind i stedet for Giroud. Og Werner sidder stadigvæk på bænken. Kutsumar, ved ikke om jeg fik nævnt, sidder på bænken hele kampen. Altså igen, og jeg snakkede også lige om, at man kunne begynde at måske sætte Emerson og Alonso ind på bakken. Altså hold nu kæft, der er mange muligheder. Vi har en bred trup, og det er en god ting. Isoleret set, men det kræver også, at vi kan få det til at fungere, og det håber jeg, at Tuchel han kan. Jeg tænker, hvis der er en mand, der kan, så er han i hvert fald, ikke ligefrem den rette til jobbet, men han er i hvert fald et bedre bud end Lampard, og det er ikke for os at nedgøre Lampard overhovedet, men let's be real. Det er måske Tuchel, der er lidt bedre egnet til den del i hvert fald, så jeg er overordnet set okay kamp godkendt, vil jeg sige, fra min side af. Forventer at se lidt mere, men igen, jeg forventer så også først, at vi får det at se om noget tid i hvert fald. Men ordnet set, okay, godt tilfreds. Vi havde ikke de største chancer. Vi kunne godt have scoret på nogle af vores chancer, men ja, vildere var det heller ikke. Wolves kommer op, har en gameplan, der hedder, vi skal bare ikke lukke et mål ind. Det virkede. Udover det, ja, fin kamp ellers. Og igen, det var lidt mine tanker omkring kampen, lidt meget rodet, altså jeg ved godt, jeg ikke er sådan den bedste til at lave sådan de her sådan breakthrough eller breakdown videoer, tror jeg man kalder det, fordi det er sådan lidt, altså hvis man ser George Benson, så er det jo sådan, han har nogle punkter, han går igennem. Mig, det er bare yes, og det må I så please clip det der out of context, by the way, please don't, okay, thank you. Men anyways, ja, yeah, det var min tanke omkring kampen, lidt random, spredt ud over det hele, men jeg håber i hvert fald, at I nød at se med, jeg håber, at I kunne bruge det til noget, både jer, der er Chelsea-fans, og jer, der ikke er Chelsea-fans. Jeg vil bare lave en video, og ligesom reagere på min tanke omkring den første Thomas Tuchel-kamp, også lidt for at sige til jer, der sidder og ikke er overbevist endnu, og tænker, og nu kæft, det var forfærdeligt at se på, altså, giv mig en chance, okay, please. Tak. Men over det, så er der så gerne at komme efter i den her video her. Så som altid er der så gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi alle som alle sammen, hvis jeg nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.